Jeg vil vise, hvordan man kan differentiere i Inspire Cash-softwaren inde i grafregner-applikationen. Så jeg tilføjer en grafregner-applikation her, og så skal jeg have fat i differentiationsværktøjet. Det finder jeg over i værktøjsfanen under menuen Calculus, og det er første punkt, differentialkvotient. Så kommer der en skabelon frem, som vi skal udfylde. I parentesen skal stå den funktion, vi gerne vil differentiere. Og lad os sige, det er x i anden. Sådan. Og her i det andet tomme felt, der skal stå den variabel, vi differentierer med hensyn til. Og det er jo x. Det er det som regel. Men man kan godt komme ud for, at funktioner bliver udtrykt i variablen t for eksempel, eller y eller noget andet. Og så er det det, der står her. Og så trykker jeg Enter. Og så fortæller Inspire mig, at differentialkvotienten af x i anden er lige med 2x. Ja. Lad os sige, at jeg gerne vil differentiere funktionen i et bestemt punkt, x lige med 1. Så kan jeg kopiere det her, helt almindeligt med Ctrl-C eller Command-C på en Mac, og går jeg herned og siger Ctrl-V eller Command-V. Og så skal jeg nu have fat i en lodret streg, og den her er der mange, der har på deres tastatur, men hvis ikke man lige kan finde den på tastaturet, så er den altså også herovre i den fane, der har en åben bog som ikon. Og der er nogle underfaner her, og i den underfane, der hedder tegn, der har vi så den lodrette streg her. Så jeg dobbeltklikker for at få den herover. Og så kan jeg skrive x lige med 1, fordi jeg finder differentialkvotienten i 1, og enter. Og så står det her. Ja, nu er det jo især interessant at bruge Inspire til at differentiere med, hvis funktionerne er lidt grimme. Så jeg tager lige et andet eksempel. Jeg vil gerne differentiere. Gå ind igen i værktøjsfanen, calculusmenuen og differentialkvotient. Og den her gang så skal jeg have en funktion, som hedder kvadratroden af e i x'te plus 1. Så jeg skal have fat i en kvadratrodsskabelon. Den finder jeg også herover i fanen markeret med den åbne bog. Så skal jeg så finde underfanen, der hedder matematikskabeloner. Den er her. Og der er alle mulige skabeloner, også brøkskabeloner for eksempel. Og enterodskabeloner. Men nu var det jo kvadratroden, jeg var interesseret i, så det er den, jeg dobbeltklikker for at få over. Og så under kvadratrodstegnet skal der stå e i x'te plus 1. E er en matematisk konstant, så jeg kan ikke bare skrive e på tastaturet, jeg skal have fat i den helt præcise e. Den finder jeg også herover i underfanen, der hedder tegn, den her. Samme sted i øvrigt, som jeg fandt den lodrette streg. Og e ligger helt heroppe ved siden af pi. Så jeg dobbeltklikker for at få den over, og den skal opløftes i x, så pi til højre for at komme ned, plus e. Og så skal jeg lige huske at skrive x her, fordi at jeg differentierer med hensyn til x. Og enter. Sådan, så herover står differentialkvotienten af den her lidt grimme funktion. Lad os sige, at jeg gerne vil finde differentialkvotienten af den her funktion i 5. Altså indsætte x lige med 5 herover. Så kan jeg gøre ligesom før, at jeg kan få fat i den her ved at kopiere og sætte ind. Men man kan faktisk også med piletasterne pile op og hente, markere den der, og så trykker jeg Enter for at få den ned. Og så skal jeg så bare have fat i den lodrette streg og skrive x lige med 5, Enter. Sådan. Så kan man se, at det der i virkeligheden sker, er jo, at der bliver sat x lige med 5 ind herover. Jeg kunne lige så godt have hentet denne her differentialkvotient, og så skrevet lodret streg x lige med 5. Det havde givet det samme. Hvis nu man gerne vil have angivet differentialkvotienten ikke eksakt som den er her, men som et decimaltal, ja, så skal man bare holde kontroltasten nede, når man trykker Enter eller kommandotasten på en Mac, så det gør jeg nu, og ser, at differentialkvotienten i 5 af den her funktion er 6,07083. I næste video vil jeg vise, hvordan man kan differentiere i noteapplikationen.